kriminel. Men hvis du spørger mig om jeg vil se de kælderplanteri med ulovlige planter i, så siger jeg ja. Men det vil aldrig kunne ændre at du selv på en god dag må møde mig. Jeg skal have en mand på det skør, der holder mig i snor, så det var bare noget vi legede. Burde have en villa og børn. Du kan give en cykel og rotter og drivhuset vi ryger til vi dør. Så er det en solo, er vi klar? Når vi ryger til vi dør. Tusind tak for hjælpen. Hvor det går. Hvor er det dejligt. Det er så meget kærlighed. Jeg har en ny kærlighedshistorie til jer. Jeg har ikke hørt den før. Men vi skal ud i noget country. Ved ikke helt hvor jeg skal starte, men jeg har lidt brug for hjælp, og ved godt klokken den er mange. Men hvad skal man bruge showen til? Der var 12 tilbage i vejen. Sikkert 7 af dem var mænd, og de kiggede lidt skævt, så selvfølgelig lagde jeg mig ud med dem. Havde ikke lagt det vilde på lejner. 2 spontane steder, slet ikke klar på sirener. Men de så hvad de havde med. Jeg gjorde ikke særlig meget modstand. Det var bare med med, og der mens jeg der lagde mig i hånd, ja. Han var bare lidt for sød, men han har lige fået fri. Lagt sit skilt og taget hjem. Så nu er vi kommet og kedeligt til kæld. Hent mig i detentionen. Kan du hente mig i detentionen? Jeg vil bare have mig en politimand. Vil bare have hans navn. Og da han lagde mig i hånden, kunne jeg mærke, han ikke var travlt. Så hvis det nu er med til at blive, kunne jeg tage ham med mig hjem. Og når jeg endelig bliver sat fri, så han og venter. Jeg gjorde ikke særlig meget modstand.